Kunne du godt tænke dig at få dine børn til at hjælpe mere til derhjemme? Er du træt af at piske rundt og lave det hele? Er du irriteret over, at dine børn ikke kommer, når du kalder? Og kunne du tænke dig at give dem den gave med i livet at lære at tage ansvar for et fællesskab og indgå i en større sammenhæng, hvor de ved, at den indsats, de leverer, kan gøre en forskel for et fællesskab? Så skal du prøve at kigge nærmere på det her nye program, som jeg har lavet. Et online program, der handler om, hvordan du gør dit barn til en superhelt og får masser af hjælp derhjemme til at få skrællet kartofler og tømt opvaskemaskinen og få ryddet op på værelserne og redt senge og slukke lys og alt det, du måske går og ærger dig lidt over, at de ikke er så gode til at hjælpe dig med i hverdagen. Udover det, så tager vi i det her program en stor snak om, hvad der rent faktisk kan komme ud af det her. Fordi for mig er det meget mere end en opvaskemaskine eller en skraldespand, der bliver tømt. For mig handler det om at få defineret familiens værdier, som i det her tilfælde er lige med et fællesskabsværdier, og lære vores børn, hvordan vi kan gøre en forskel. Og rent faktisk så viser al forskning på det her område, at børn rigtig gerne vil gøre en forskel, og når de får den rigtige ramme til at hjælpe til i, vil de vokse og gro med opgaven, og du vil opleve, at det smitter af på så mange andre områder i jeres hverdag, når I knækker koden til, at børn rent faktisk får lyst til at hjælpe, fordi der følger så meget godt med. Og jeg har længe selv arbejdet med det hjemme hos mig selv med børn, der nu er 7 og 10 år, og jeg kan kun sige, at der følger så mange gode ting med i deres hverdag. Så ind og kig på det her program og find ud af, hvordan du kan være med til at gøre dit barn til en vaskeægte superhelt og arbejde både med selvværd og selvtillid på samme tid.